Jesper, kan du prøve at fortælle, at du har selvfølgelig holdt det møde, hvor du lige har præsenteret dig selv, og se om du jo godt kender dig. Hvad har været vigtigt for dig at sige til dine spillere i dag? Jamen, det der har været vigtigt for mig at sige, det er jo, at når alle, det er 90% omklædningsrummet, inden de har prøvet at skifte cheftræner før. Og det er sådan, når du skifter træner, så er der nogen, der er ked af det. Det er nogle andre. For andre, så giver det nogle nye muligheder. Nogle havde sikkert håbet på, at der var en anden, der var kommet ind ad døren. Nogle havde håbet på, at det var mig, det sådan der. Det skal folk bare... det er bare sådan, det er. Og så er det vigtigt for mig at få forklaret, hvad er forskellen på det at være assistenttræner og cheftræner. Altså, der er nogle af dem, der vil opleve, at jeg for en uge siden, eller for to dage siden, sagde, at nu skal I løbe til venstre, og nu skal I løbe til højre sted. Fordi det er jo de forskelle, der ligger i forhold til de forskellige idéer, som man har som chef og assistent. Og som jeg sagde i går, som assistent, så skal du understøtte chefen til hver en tid. Og ellers har det været vigtigt for mig. Meget klart og meget tydeligt. Meget direkte. At give nogle budskaber på, at vi skal til at komme gevaldigt i gang nu. Og det har alle et ansvar for. Så når vi går det her med sådan, at jeg nævnte nogle navne på pressemødet, som måske ikke havde gjort så godt, og så refererede du det til og sagde, at det er altså nu, de skal steppe op. Skal der tales med store bogstaver sådan fra start af, når du nu er cheftræner? Jamen, jeg tror både, der skal snakkes med store bogstaver, jeg tror også, der skal snakkes med små bogstaver. Altså, jeg skal, der er nogen, der skal have en masse kærlighed, der er nogen, der skal have en masse kram, og så er der nogen, som måske skal forstå situationens alvor. Og det er sådan, det er. Altså, jeg vil gerne skabe et ekstremt trygt miljø inden den bygning, for der er så meget pres på de drenge i øjeblikket. Og det er sådan, det er. Det skal vi bare deal med. Det er sådan, det er. Men jeg skal forsøge at tage lidt af dem. Men den bedste måde, jeg kan gøre det på, det er at være så konkret og tydelig over for dem. Så vi har bedst mulighed for at præstere. Andreas Cornelius siger, at det nok bliver lidt mere kæft, trit og retning. Har han ret i det? Nej, det er jo corner, hva? Nu. jeg ved ikke, om det er... Nej, det bliver det ikke. Men jeg kalder en spade for en spade. Men jeg skal også nok fortælle ham, når jeg synes, han gør det rigtig godt. Vil du sige også, netop det her med, at corner har en lidt anden stil, sådan, er det lidt mere a la Ståle Solbakken, vi får at se nu? Kommer du til at tage noget med fra den tid kontra... Så du er assistenttræner under Torup? Jeg kommer til at tage noget med for begge to, men det er vigtigt for mig at sige, at jeg er mig selv, men det vil jo være fuldstændigt. Altså, det er jo også derfor, at mange har snakket om min erfaring, men jeg synes, jeg har en glimrende erfaringsbank. Altså, hvilke andre danske trænere har assisteret den største træner nogensinde i skandinaviske klubfodbold, og i øvrigt også været under Jes Torup, som har et fremragende CV. Jeg vil tage Jesses ro med på tieren, også i pressede situationer. Jeg synes, han har behandlet stab og spillere med meget stor værdighed, når skibet har været allermest fyldt med vand. Og så vil jeg tage, hvis jeg skal sige noget, så synes jeg jo, at en af Ståles store styrker, det var ekstremt tydeligt. Når han åbnede munden, så var der ikke nogen, der var i tvivl, om vi skulle til højre eller venstre. Og det tager jeg da med, men ellers så handler det for mig om at være mig selv i det her. Jeg tror på mig selv, og hvis jeg gik derind og spillede et spil, og ikke var... Altså, jeg tror, den største styrke for mig som leder, det er autentisk. Og det er vigtigt. Jakob, du siger selv det her med, at når der kommer en ny træner, så er der nye spillere, som kan komme ind, og kunne man se spillere som Christian Sørensen og Peter Ankersen og Nikolaj Bøjlesen, der har været lidt ude af hold på det seneste, komme tilbage, eller hvor stor indflydelse har du haft på, at de ikke spillede, mens jeg tror på cheftræner? Jeg tænker, at dem, der har mest indflydelse på, om vi spiller eller ikke spiller, det spiller mig selv. Så kunne du godt se Peter Ankersen komme tættere på holdet nu fremover. Han har været rimelig langt væk. Jamen, jeg vil ikke være konkret med nogen spillernavn. Jeg vil sige, at nu skal jeg se nogle træninger. Der er stået en ny chef i huset i dag, og så må det være op til spillerne. Altså, det, uanset om du er træner i FC København, eller Barcelona, eller Viborg, eller hvor ellers, så er det, vi træner, vi er til fælles. Uanset om folk synes, vi er gode eller dårlige, det er, vi spiller med det bedste hold. Hvordan er det for dig at starte nu på sådan et lidt mærkeligt tidspunkt, hvis man kan sige det sådan? Der er ikke alle spillere, der er her, så du skal introducere dig over flere omgange, forestiller mig. Der er fordele og ulemper ved begge dele. Jakob, du har aldrig skjult på, at da du fik muligheden for 2 år siden, der var det både fordi du var et drømmejob, men også fordi familien betød meget herover. Kan du fortælle om de 2 år, hvad det har betydet for familien, at du valgte at få tilbage til København? Jamen, det har jo betydet, at som jeg sagde, at min kone og jeg, vi har adopteret en pige, og når du adopterer, så er det jo, det er der altså ikke 9 måneder, hvor du kan gå og købe legetøj og sådan noget, og så er det fra den ene dag til den anden.
Og hun havde brug for at komme tæt på mine forældre, min bror, på min kones forældre og hendes søskende, vores venner, så vi kunne få en god og tryg hverdag med hende, og det var det, der var prioritering dengang, og det valg, det står jeg ved, uanset hvor glad jeg var ved at være i Viborg FF. Altså, de gav mig en enestående chance, og så sent som i går, der sendte jeg også, altså, at jeg står her i dag, det skylder jeg også dem en stor tak for. Hvor meget har det sådan betydet i den beslutning her? Fordi jeg kan forestille mig, at du har meget travlt som assistenttræner, men nu bliver du cheftræner, så du har måske lidt flere timer, du skal bruge herude om på andre ting og sådan noget. Har det fyldt noget i din beslutning i forhold til familien? Nej, det har det ikke overhovedet. Og for mig nu, så er det også vigtigt at forstå. Altså, jeg er en normal familiefar, ligesom alle andre fodboldtrænere. Og det der bare var i det der, det er, når du adopterer, så siger det sig selv, at så er det fra den ene dag til den anden. Og du kommer meget pludseligt ind i en familie, og så bliver du nødt til at gøre det rigtige valg som familiefar og som mor. Det har vi gjort, og det var der heldigvis forståelse for i Viborg FF. Og så var der en mulighed her, som jo også et eller andet sted opstod meget, meget tilfældigt. Jakob, du siger jo det her med, at du gerne vil tage det her, i hvert fald den her tydelighed med fra Ståle. Føler du også lidt, ikke fordi du skal sparke bagud, men føler du, at det har manglet under Torup? Nej, det synes jeg ikke. Hvorfor er det så, at det er vigtigt for dig at bringe på bordet nu? Jamen, jeg bringer det ikke på bordet på trods af noget. Jeg bringer det på bordet, fordi jeg synes, jeg er den, jeg er. Så når du spørger mig om, hvem er jeg, så siger jeg, hvem det er. Og jeg synes, at tydelighed, det er noget, som jeg står for. Også når jeg snakker med dig nu her. Så det handler ikke om der har været mere af det eller mindre af det tidligere. Men når I spørger der om at beskrive mig selv, så prøver jeg egentlig bare at være så ærlig som muligt. Du var også meget tydelig i går, jo. Nogen vil sige, at det er, du siger jo selv, inden du overhovedet får nogle spørgsmål, at du er meget klar i forhold til målsætningen om, at I skal være inden for rækkevidde, når på den anden side af nytår, så skal I være inden for rækkevidde på førstepladsen. Er det, stiller du dig selv unødvendigt højt op og under pres ved at være så kontant i forhold til, at det skal være der? Nej, men hvis jeg havde sagt andet, så var jeg alligevel bedt mig om at gå ud af døren med det samme, ikke? Altså, jeg synes at det er et fair krav, og så som jeg lige blev spurgt om til et andet interview, hvad er det så, hvor mange point er det? Og det er så der måske, hvor jeg hopper lidt urutineret ned i fælden, fordi det kan jeg ikke sige. Altså, vi kan jo godt have en fremragende afslutning på efteråret, men alligevel faktisk være flere point, og omvendt også, vi kan potentielt også have slutte af med et efterår, som vi ikke er helt tilfreds med, men faktisk alligevel hente flere point som. Ja, jeg må være svar skyldig i forhold til, hvor mange point det er, men vi kommer til at gøre alt, hvad vi kan. Jakob, vi har set et FCK-hold i starten af den her sæson, men også i dele af sidste sæson, vil jeg påstå, som ikke har kunne få tingene til at fungere. De fleste er enige om, det er nogle rimelig gode fodboldspillere, I har at gøre med. Hvad er det, der gør, at når I møder AGF om 12 dage eller sådan noget, så står I anderledes? Jamen, først og fremmest så er jeg jo enig i, at her efter sommerferien, der er der nogle ting nationalt, ikke internationalt, men nationalt, som kunne have været bedre. Jeg synes stadigvæk, folk er hårde ved altså at sige, at ting ikke fungerede før, fordi så er der, vi har høje krav til os selv, og jeg medgiver, at der er nogle ting, vi kunne have gjort bedre på spillet i foråret. Men det er alligevel, synes jeg, et voldsomt pointsnit, der blev hævet op af hatten i foråret. Og nu har jeg lige glemt de spørgsmål. Så jamen, hvad er det, der gør, at om 12 dage, så står FCK måske ikke helt anderledes, men i hvert fald anderledes, så I kan begynde at vinde nogle flere kampe? Nej, men det tror jeg for mig, det handler om nu her, at tage fat på sådan helt fundamentale. Altså, der er nogle situationer, vi har indkasseret mange mål, hvor vi simpelthen ikke tænker sådan et worst case scenario. Vores ellers sådan meget normalt stærke kollektiv, både under Jes, men også under Ståle tidligere. Det skal tilbage. Vi skal have kortere afstand i holdet, både med og uden bold. Der er rigtig mange, der har snakket om, at vi har haft defensive udfordringer, og der er nogle udfordringer, der skal løses der. Men jeg synes egentlig, det største problem i forhold til at lukke mål ind, det har været, når vi selv har haft bolden. Ja. Nu står du spidsen for Danmarks største klubber, og der er rigtig ekstremt meget... Den største klub. Ja, ekstremt meget mediebevågenhed jo. Det kan du se på det her. Hvad tænker du om al den opmærksomhed, som du nu får på din person osv.? Jamen, det tænker jeg ikke noget om. Det er, som det er. Og det hører med til jobbet, det har jeg jo været forberedt på. Jakob, hvad hedder det? Truppen fandt ud af, at det går på samme måde, som alle vi andre gjorde.
Snakkede du med nogen fra truppen inden I mødte ind til træning i dag, eller var det først i dag, du havde de første samtaler med truppen? Nej, jeg snakkede med et par spillere efter pressemødet i går, og jeg mødtes også fysisk med et par spillere. Kan man ikke godt sove om natten sådan efter hvad der nok var en lidt vild dag i går med pressemødet, og nu sidder du altså i stolen. Hvordan, eller sover du helt trygt og stille og roligt? Jeg sover helt trygt og stille og roligt. Jeg har glædet mig til den her dag, og tager det stille og roligt. Hvordan gik det så i dag, din første dag som FCK-træner? Hvad fik du gjort det, du ville? Ja, det synes jeg jo. Men det er jo et spørgsmål til spillerne også, ikke? Men altså, jeg har ikke ændret karakter siden for i går eller for to dage siden. Jeg er den, jeg er, og det håber også spillerne har kunne mærke. Men er det ikke også lidt svært, fordi jeg kan huske de tidligere træninger, der er du meget vokal og står, og nu er du lidt mere observerende? Nej, det slet ikke. Det er, for mig i dag, der handler det om, at jeg har haft rigtig, rigtig mange ting at lave. Og der har været rigtig meget run på. Og jeg havde behov for lige i dag at komme med nogle statements inde i bygningen der, og så tage de der 4-5 situationer herude. Men vi er heldigvis et dygtigt team, men jeg kan love dig for, at du kommer til at se mig rende med 100 km i timen ud på træningsbanen. Jakob, du er den yngste FCK-træner nogensinde. Vi snakkede lidt i går om det der med, at du har haft måske sådan lidt en karriereplan i hovedet, eller i hvert fald ønske om en eller anden dag at blive FC København-træner, om det så skulle blive på den ene eller den anden måde. Hvornår, da du kom tilbage til FC København, hvornår sådan forestillede du dig, at det kunne blive, at du blev FC København-træner? Efter et mesterskab igen, hvor Jes han ringede til mig og sagde, at der var en klub syd for grænsen, der havde ringet til ham. Men hvornår sådan kalendermæssigt, om 2 år eller 5 år? Eller, det har du ikke nogen indflydelse på selv. Det er bare at tage muligheden, når den kommer. Du sagde selv i går, at hvis Jes Torp ville tale med dig, så vil du gerne tale med ham. Har du snakket med ham på de timer, der nu er gået? Nej, jeg har ikke snakket med Jes. Og du kommer ikke, det er ikke dig, der kommer til at række ud til Jes. Det er Jes, der skal række ud til dig, hvis jeg forstår det rigtigt. Jeg har ikke yderligere kommet til egnet, end jeg har stor respekt for den situation, han formentlig er i. Tak for den. Tak skal du have. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i august måned? Det var igen Unibet.